Velkommen til Realstaten. Mit navn er Jonas Herby, og Realstaten, det podcast, hvor du, sammen med mig og mine gæster, bliver klogere på, hvad regulering betyder for det danske samfund og den enkelte dansker. I 2006, der var jeg 28 år gammel, og, og mange af mine jævnaldrende, de havde allerede stiftet familie eller tænkte sig på, på at gøre det, øh, og havde fået børn eller var gravide. Og for de fleste, så er den slags jo ret enkelt. Øh, men for familier familie med to mødre på det tidspunkt, der var det faktisk ikke så enkelt igen i 2006. For regelstandene forbød faktisk kunstig befrugtning af lesbiske par. I 2007 der blev det forbud heldigvis fjernet, øh, men når jeg tænker tilbage på det i dag, så er jeg, så er jeg stærkt forundret over, at, øh, at vi et liberalt samfund som det danske kunne tillade, at regelstanden forhindrede to kvinder i at øh, få kunstig befrugtning, bare fordi de var to kvinder. Øh, og at ændringen kom så sent som 2007. Men nu er alt jo heldigvis øh, godt, eller. Nej, det er det jo faktisk ikke. Øh, helt. Øh, Forstanden spænder stadigvæk ben for dem, der ikke er præcis som øh, flertallet. Og en af dem, der skal vi tale med i dag, det er dig, Søren Julissen, øh, som har fået et, øh, et barn, Charlie, øh, sammen med din, øh, din mand, som også hedder Søren. <laughs> øh, og du er manden bag det borgerforslag, som hedder Anerkendt Medfaderskab i regnbuefamilier, som på få dage nåede de 50.000 50. stemmer der skal til for, at Folketinget er forpligtet til at tage sagen op. Og velkommen til, Søren. Tak skal du have. Øh, Søren, først og fremmest, tillykke med, at du er blevet far. Tak for det. Øh, har du lyst til at fortælle lidt om, hvordan din familie den er blevet til? Ja, det kan jeg sagtens. Jamen, øh, i vores specifikke dejlige situation her, der er jo selvfølgelig en forhistorie, det kan være, at vi kommer tilbage til den. Men i øh, vores situation her, der har min søster øh, tilbudt at bære vores datter til verden med et donoræg fra en anden kvinde, så hun ikke skulle være biologisk-genetisk forbundet øh, til hende. Mm. Øhm, og så er det min mand, der har givet sæd, øh, altså det mandlige DNA, ja. og så er det sket i et Min søster har båret hende til verden, og så blev hun født den 22. 11. 21. Ja, øh, og så du har et barn, som i princippet er biologisk forbundet til jer begge to. Eller ikke i princippet, det er jo biologisk forbundet til jer begge to. Ja, det er jo ikke genetisk forbundet til os, altså fordi min og... søster jo ikke har nogen genetik. Og det er meget sjovt. Det, det, det skal vi næsten klippe ud, for det var så dumt sagt. Ja, det, <laughs> ja, det var lidt modsigende i hvert fald. <laughs> ja. øh, nej, det er du selvfølgelig ikke, så du er ikke selv, men det søster har bruget barnet. Yes. Øhm, så, så jeres øh, situation er bedre end så mange andre, kan man, kan man sige. Ikke? Men, øh, men hvorfor er det, du har stillet det her øh, forslag om, at øh, at medfædreskab skal anerkendes? Først og fremmest er vi sindssygt privilegerede i vores situation, fordi det lykkedes os at finde en, en alturistisk måde, altså en, hvor det ikke er kommersielt rumorskab, hvor det er et familiemedlem, der tilbyder noget for sin familie. Mm. Det er faktisk også derfor, at det er fuldt lovligt. Det er netop fordi, man har åbnet op for, at det må man gerne hjælpe sin søster eller en god ven øh, med at bære et barn. Har det været forbudt? Uh, nej, altså som, som jeg kender romor og jeg ved ikke, hvornår den er blevet lavet, og hvordan den er blevet lavet, men der, der loven om romorskab uh, forbyder jo uh, kommersiel surrogasi, ja. som det hedder. Uh, men alturistisk, altså hvor det er uden betaling, hvor det er en decideret vennetjeneste, kan man sige, mm. eller en familiær tjeneste, det er helt lovligt, så vi er jo rigtig, rigtig heldige. Det stiller os jo også i den situation, at vi har fået en, en datter, hvor der ikke er nogen, der behøver at tage så meget stilling til... Uh, om, om der er gjort noget, vi ikke synes er i orden, fordi det synes vi, det er blot i den danske lovgivning allerede. Og det siger jeg, fordi det er sådan en ting, mange politikere lige nu gemmer sig bag, når de debatterer forslaget. Mm. Men grund til forslaget så er stillet, det er jo fordi, at i det min søster føder barnet, så bliver hun registreret som barnets mor. Og det, det sker jo helt automatisk, det er sådan systemet fungerer, og det er egentlig fint. Det der så er i det, det er, at hun ønsker jo ikke at være mor, hun ønsker ikke at have myndighed, hun ønsker ikke at have en en juridisk eller øh, levende rolle som mor i hendes liv. Hun vil være hun faster. Hun vil være faster, ja. og hun føler sig som faster, og det har hun følt sig gennem hele graviditeten. Så det, hun jo rigtig gerne vil i vores situation, det er, at hun med det samme kunne overdrage rettighederne til mig, så jeg kunne dele det med min mand som de retmæssige forældre. Men i den danske lovgivning er det altså sådan, at man først kan stedbarns adoptere efter to og et halvt år. Det vil sige, at min mand, som er min situation, der skal Charlie have folkeregisteradresse hos os, og når jeg så har delt folkeregisteradresse med min datter i to og et halvt år, så kan jeg søge staten eller nådest, om jeg må få lov til at stedbarnsadoptere. Mm. Øh, og så kan hun fraskrive sig rettighederne ved en adoption. Øhm, så det er jo sådan lidt, det er jo lidt vores situation, hvorfor jeg overhovedet har stillet det her forslag. For det er også sådan, at der juridisk ikke findes et term, der hedder medfader eller medfar. Der findes jo et term, der hedder medmor, hvilket vil sige, at når en, et lesbisk par der er gift, når de starter deres fertilitetsbehandling, jamen så kan de fra starten ligesom notere, at det her det er en kvinde, der skal være mor, og hun har en partner, der skal være medmor. Mm. Så når barnet bliver født, så er de allerede registreret som forældre. Den mulighed havde vi ikke. Man fastholder ligesom min søster, øh, vores romor, eller vores graviditetsvært, som vi kalder det, fordi det jo ikke er hendes eget æg, det er et æg udefra, derfor så har hun bare været graviditetsvært. Ja. Øhm, og vi har ikke mulighed for ligesom at sige, jamen, i det Charlie bliver født, der er det altså min mand og jeg, der er hendes forældre. Kan I så være, kan så være sikre på, at I får, øh, altså, du får øh, faderskabet, det måske kaldes, når, øh, når det, der er gået de to og et halvt år? Altså, det, er det, ligesom, det, kan, det, er det ligesom, kan, man ikke, ikke være sikker på, fordi det er en, det er en adoptionssag. Okay. Altså, jeg vil sige, det der, det der sker for rigtig mange i vores situation, det er, at de bruger en surrogat i udlandet, og så er det kommersielt surrogasi. Og der kan, altså, når, når, den her, når de søger om den her stedbarnsadoption, så kan de spørge ind til, hvordan er det her barn blevet skabt? Og hvis det så er skabt med kommersiel surrogasi, så kan de sige, at så har I fået barnet på en måde, vi ikke bliver stemplet i Danmark, og derfor kan vi ikke overdrage det der kan vi ikke overdrage over rettigheden. Okay, så man godt ind, øh, så, så det er det ikke fuldstændig øh, hvad skal det, altså, altså, det er ikke bare ren øh, proces, det, det er Nej. faktisk en, en vis risiko for at man ikke bliver øh, anerkendt ja. som øh, som far. også til også fordi den registrerede mor jo er i udlandet, så hvor man kan sige at i vores situation alle er danske statsborgere. hun er født i Danmark, altså, så det er meget nemmere, der er ligesom en dansk kvinde, der kan sige, jeg vil gerne stedbarnsadoptere. adoptere, så der er jo flere forskellige ting i det. Øhm. Så, så, så vores situation er bedre end de fleste. Og det er jo også derfor, at debatten lige nu forgrener sig ud i alt det her med sugasi og sådan. Fordi det er jo, og det anerkender vi fuldt ud, det er jo nødvendigt med en kvinde for, at det her barn overhovedet kan komme til verden. Ja, ja, det, ja. det anerkender jeg også. Ja, ja. ja, ja men det er, fordi det er faktisk en diskussion lige nu, at altså det bliver brugt som argument, at der skal jo en kvinde til. Ja. Det er rigtigt. Det ændrer ikke på, når barnet først er her, så skal barnet have de bedste muligheder og rettigheder til sine forældre og til der er jo noget med arv, og der er sygdom og død, og der er lægebesøg, og der er vuggestuer. Altså det er ikke i barnets tag, efter min mening at være i det her juridiske ingenmandsland med med de forældre, der praktisk talt er forældre. Nu jeg kender nogen i forhold til det der med adoption der, er der ikke, Jeg kender nogen, som har som er ved at til et et barn, og det er ikke nogen nem proces for dem. Nej. Og der er mange årsager til, at man skulle ind med ikke at kunne øh, kvalificere barnet. Også årsager, som jeg tænker, at måske ikke... Altså, nødvendigt så specielt øh, diskvalificerende i forhold til at være, øh, være forældre øh, Altså, der er jo alle mulige økonomiske krav og sådan noget. Så, så, så er det noget af det, der også bliver taget stilling til i sådan en sag som jeres? Nej. Det... Altså, hvis nu en af jer bliver arbejdsløs eller sådan noget, så kan det så risikere, at... Øh... Altså, jeg må ærlig indrømme, det ved jeg faktisk ikke. Jeg, jeg og man kan sige vildt nok, at du ikke ved det, fordi jeg har jo valgt at sætte et barn i verden, som jeg ikke har nogen juridiske rettigheder til, og det er jo en tillidssag, kan man sige. I vores tilfælde er vi jo så, så heldige, at, at det er jo min søster, der har rettigheder ja. nu, så, så hvis min mand han skulle sige, at jeg pakker og smutter, jamen så har jeg forhåbentlig også hvis det skulle ske min søster på min side ikke som mm. kan trække øh, min datter den anden vej men det skulle gerne være sådan at det var mig der kunne holde hende og ikke at jeg skulle have min søster til at tage en juridisk kamp altså øhm, men jeg ved jeg ved faktisk ikke helt hvilke krav der er når det er adoption. jeg tror ikke det er helt så, altså, det er ikke helt så skrappe krav som når det er en adoption udefra okay, okay. og i forhold til det her med adoption fordi det vil jeg bare lige sige også for at anerkende de fædre der sidder derude Fordi når du adopterer som to mænd for det kan to mænd jo nu så bliver man altså skrevet på som far og far, altså som juridiske forældre. Så det kan godt lade sig gøre. Øh, så det er ikke fordi, der overhovedet ikke findes familieformer, hvor det er mm. to fædre. Der findes bare ikke det juridiske term medfar. Så når jeg er til om to og et halvt år, jamen, så vil jeg faktisk stå som mor i systemet. En ting, som jeg lige stuser over, øh, men det kan også ske, at I ikke ramte den, det er, at der, der har været en lov mod dobbeltdonation. Ja. Øh, er, er den stadigvæk? Nej, den er fjernet. Den er fjernet, okay. Ja, jeg har men, meget... Vil jeg lige være blevet ramt af den, eller hvad? Øh, nej, fordi det er jo sket på en klinik i udlandet. Okay. Øh, man kan sige, når man tager til udlandet, altså det er jo også derfor, folk kan tage til udlandet og få facilitetsbehandling, før dobbeltdonation blev, blev tilladt. Øh, og det sjove er jo, at der går man jo ind og siger, at, fordi det er jo sådan med at min søster, vi må tage til udlandet, fordi at man må ikke, en dansk klinik må ikke assistere, når det er sugegasi. Så min søster må godt være Romor eller sugat eller graviditetsvært for os, det må hun gerne, men hun kan vi kan ikke gå ind på en dansk klinik og få hjælpen til det. Okay, når no, det viser jeg. Ikke. Nej, fordi den måde man har gjort det på, man har så på, i har været udlændende for at få redder, øh, for at få behandling, for at fordi at behandlingen. For, jamen fordi at man simpelthen ikke må må assistere når det er med henblik på si. Okay. <laughs> det bliver med med ekstremt, det her. <laughs> ja, altså, det er ret vildt. For, og så har man jo lavet det her med stedbrændsadoption. Så det, man har valgt at gøre for sådan nogen som mig og min mand ikke skulle blive forældre, det er, at man har lagt så mange forhindringer. Altså, I kan ikke få hjælp i det danske system. I kan ikke få lov til at blive registreret som fædre. I kan ikke få... Altså, selvom det er okay, hun bærer det for jer, men så skal I bare vide, så kan I ikke det. Og det bliver sådan lidt pegende fingre og sådan lidt næ, Haha, -ha, se, det, I kan godt finde en løsning, men så står der bare nogle andre regler i vejen, og det er en vildt mærkelig måde at lave lovgivning på. Mm. Altså, så skal man stå ved det og sige, nej, vi vil ikke anerkende to fædre. Det kan, må, må, man ikke, og man må heller ikke tage til udlandet, og nej, hun må heller ikke bære det. Øhm, fordi det er noget mærkeligt noget, det her. Jeg tror, så synes jeg at personligt, det er bedre med den lovgivning, der nu. Altså, fordi den gør så alt, at hvis man virkelig vel, så kan man, øh, altså kan man undslippe. Øh, det er rigtigt. Men man står jo så bare med, med udfordringer. Ikke? Altså, man skal til udlandet, og det er jo også der, hvor vi siger, at hvis I synes, det er okay, at min søster bærer et barn for mig med et donoræg og med donersæd, hvorfor så ikke lave hjælp med Danmark? Men det er jo så en anden ting, kan man sige. Det er jo så, at vi igen er over i den her sugasi-debat, øh, som jo unægteligt kører som sidespor. Det er jo det, man hører fra stort set alle, der kommenterer forslaget. Ja, lad, lad, os lige komme tilbage til den. Så, men, yes. så, men så jeres med Jeres brug forslag, det går i virkeligheden ud på, at du skal kunne anerkendes fra barnets fødsel, eller faktisk fra barnets undfangelse nærmest, øh, så man kan sige, som, som, som far til barnet, og, den, og din mand så som, øh, han er jo så far, øh, Ja og kvinden så egentlig afskriver sit moderskab. Først og fremmest så handler borgerforslaget om at få anerkendt medfaderskab som juridisk betegnelse. Simpelthen give plads til, at systemet kan finde ud af, at der er to fædre. Så Lige nu står jeg hos sundhedsplejersken som mor, og når jeg er op til adopterer, vil jeg også komme til at stå som mor. Altså det findes simpelthen ikke. Så det er det første, vi lige skal have anerkendt. Der findes familier med to fædre, og det skal stå der. Så er der jo så en debat om, og det er jo der, hvor vi har lavet borgerforslaget forholdsvis bredt. Nu jeg, vi, det jo mig, der har formuleret det, og det har gjort meget bevidst, meget bredt, fordi hvem skal det gælde? Hvornår skal det gælde? Hvordan og hvordan, Hvad bliver løsningen? Det mener jeg jo er op til politikerne, fordi hvis jeg havde sagt, at det skal gælde både familier, hvor der, så skal vi have tre juridiske forældre, eller det skal gælde, at der indtil stedbarnsadoptionen skal være tre juridiske, eller det skal også gælde udlandet, så kunne jeg blive fanget af nogle politikere, der sagde, Hov, det vil vi ikke være med til. Mm. Så nu har jeg jo ligesom sagt, jamen, vi skal anerkende, at der kan være familier med to fædre, og så må politikerne jo finde løsningen på, jamen, hvordan vil vi så have det i Danmark? Og der er jo så forskellige mennesker, altså i vores situation, det er det, jeg hører fra de fleste, den ligger til højre benet. Loven er overholdt, det er danske statsborgere, der har indgået en aftale, alt er, som det skal være. Øhm, så det, vi kan arbejde på, og det, jeg har hørt lidt sådan, jeg hører jo lidt ud af, af øjenkrogen, hvad jeg ved mm. at sige. Øhm, og og det, det, jeg tror, der i hvert fald bliver sådan basis, alle kan blive enige om, det er, at vi ændrer den her stedbarnsadoption, at der skal gå to og et halvt år. Øhm, det vil jo så også påvirke, hvis en kvinde har fået barn med en anden mand, Øh, og der kommer en papfar ind i billedet, som bliver den primære forælder, at de også skal kunne adoptere. Så man kan sige, at det påvirker jo altså andre end bare os. Mm. Og det gør det jo, når man laver de regler her. Øh, fordi så anderledes er det jo ikke. Altså, der er jo også andre familier, der går fra hinanden, hvor der kommer en anden mand ind i billedet. Ja. Øh, Altså, nu har jeg jo en, så en anden søster, som ikke er hende, der er borte, som selv er stedbarnsadopteret i en alder af 27 af min far. Så når folk siger, betyder det virkelig så meget, at der er papir på? Øh, ja, det gør det, også selvom man er 27, og, øh, fordi man altid har haft den her mand som, som far. Ikke? Så det vil vi bare gerne have gjort fra starten. Men om det skal, om det, altså, hvem det skal gælde, og hvor mange det skal gælde, jamen, øh, der, vil jeg, der vil jeg næsten hellere lade dem, der står i de situationer, at tale deres sag. Men hvis, hvis vi kunne få anerkendt, at min søster... Jamen, hun går ind og siger, Ja, jeg vil gerne overdrage det retmæssige øh, forældreskab. Og vi har faktisk en retssag kørende lige nu, øh, fordi familieretshuset overhovedet ikke finder ord i de regler her. Altså det er sjovt, at vi har talt med nogle familieadvokater, og, øh, og der er regler på de her områder, og der kan søges dispensation for denne her stedbrændsadoptionslov. Der skal gå to og et halvt år. Vi er bare ikke blevet rådgivet i det, fordi familieretshuset, de var sådan, vi kan slet ikke forholde os til den sag. Mm. Så de har med det samme eskaleret den til retning. Øh, så nu er det vores advokater, der nu sidder og arbejder på jamen kan vi få den dispensation, kan vi få rykket forældreskabet direkte over til Søren og Søren? Øhm, og, så vil, og hvis det kan lade sig gøre, så vil vi jo bare gerne have, at vi i systemet står som far og medfar, i stedet for far og mor. Øhm. Har, du nogen, har, du, har du personligt nogen holdning til... Altså nu du op for det her med, at man skal kunne have tre forskellige, tre fædre for eksempel registreret... eller ikke fædre, øh, forældre, er det billedet, mm. øh, altså har du nogen holdning til det? Fordi jeg tænker, Nej, hvad, hvad, hvad har du nogen holdning til? Altså, hvad der skal være... Øh, altså, min til, helt til at... personlige holdning. Øhm, og det er altid farligt, når man stiller et forslag, og folk, de skal kunne øh, forholde sig til det. For jeg tror, at de fleste, som jeg hører det... De synes, det er en god idé, at man kan blive anerkendt som medfar mm. i en situation som vores. Øhm, men, men helt. Jeg er jo et meget frit, liberalt menneske med meget konservative værdier selv. Øhm, men, men jeg er ikke den, der skal dømme, om det vil være det bedste for både barn og familie, hvis et homoseksuelt par havde en kvinde, der havde født barnet og spillet en rolle i barnets liv. Så hun var altså stadig en morrolle, men der var så også to fædre. Om det giver bedst mening. For den familie, om det fungerer bedst, at der er tre juridiske forældre. Det, det skal jeg ikke kunne sige, det ikke er. Og det er også et sted, jeg har rykket mig, for jeg synes også, det, jeg har tidligere synes, at det lød usundt, og der komme flere konflikter og sådan. Og det er jo også noget af det, som LGBT plus Danmark de taler jo meget om det her med flere juridiske forældre, og som de bliver bedt om at forholde sig til. Men det er bare så svært at gå ind og sige, jamen det kan godt være, at der så kan komme konflikter mellem tre. Og det er også derfor, jeg ikke har valgt den løsning, og min mand ikke har valgt den løsning. Fordi vi ønskede ikke, at der skulle være flere ind over. Men hvis der er nogen, der vælger det, og det fungerer for dem, og barnet har det godt, så har jeg det sådan et who am I to judge? Altså, Så, øhm, så det, er ikke, det er ikke noget, jeg kommer til at bære ind med, med stærke faner. Men det er heller ikke noget, hvor jeg siger, jeg vil ikke give taltid til dem, der ønsker det. Øhm, jeg håber ikke, det kommer til at stå i vejen for, at når man nu har. Altså, For der er mange regler, der skal rykkes, hvis det skal. Altså, så skal vi skal både kigge på medfaderskab, vi skal kigge på flere juridiske forældre, og vi skal også kigge på romerskab og alt mm. muligt andet. Jeg håber ikke noget af det kommer til at stå i vejen for det faktum, at i vores situation er vi altså far og far i dagligdagen, og ikke mere. Mm. Så, så jeg byder det velkommen, man tager hele debatten, men det, det må jeg ikke stå i vejen for, at en familie, som vores, ikke kan blive anerkendt. Nej, jeg, jeg, jeg tror, min bare tanke er, at øh... altså, jeg kan ikke rigtig set altså ud af, jeg udover, jeg selv synes, det er lidt underligt, men jeg kan ikke sådan rigtig se en rigtig god grund til, at det skulle forbydes. Der kan selvfølgelig være noget i forhold til sådan noget med, altså hvem skal have, brev, altså alle mulige tekniske ting, men hvem, hvem skal egentlig have breve fra børnehaver, og hvem skal, ja. altså hvor der måske kan være, hvor man måske kan sige, okay, vi kan godt, altså juridisk kan ikke godt blive anerkendt, men der er altså kun to af jer, der kan få øh, børnepenge og de her ting, ja. fordi vi kan ikke omstille hele systemet bare for, øh, altså bare for den lille bitte gruppe der, der øh, det er så særlig relativt få og, mennesker, flere juridiske forældre vil jo også påvirke, hvis, hvis nu nogen gik fra hinanden, og de så fik nye ægtefæller. Og det, det, ser jeg jo også i kommentarsporene rundt omkring, at heteroseksuelle mænd siger, jamen jeg er papfar for min datter. Skal jeg ikke også have lov til så at blive mm. anerkendt juridisk som, som, som værve, altså som forældremyndighed, øh, hvis vores familie ønsker det? Og der må jeg bare sige, at det her det er ikke en LGBT-kamp. Altså, det, er jo, det, er en, det er jo en moderne familie konstellationsdebat, øh, ja. vi skal have, ikke? Øh, men jo, men der, det kan man ikke der er jo masser af muligheder. Det kan man ikke juridisk. Det kan man ikke i dag eller? Altså hvis du har en ja, hvis nu være, du har en, du være en kvinde som i forvejen har et barn med en mand som øh, altså som aldrig har været far for barnet, så kan så kan han ikke øh, du er så gerne ja, sted, hvor han satte op til efter to og et halvt år. Ja, okay. Så det er også derfor, der er sådan en overlap, og nogen, de, de tror lidt, det er en LGBT-kamp. Og det kan jeg godt forstå, fordi det er LGBT'ere, der er ude og tale om det her. Øh, men der sidder også nogen derude og tænker, håber, vil det ikke også påvirke mig, og burde det ikke også påvirke mig? Og det er selvfølgelig. Altså, det er jo ikke sådan, at det kun er øh, en bestemt seksualitet, der skal have lov til at blive anerkendt med flere juridiske forældre. Altså, så jeg synes, at det er jo bare en... Og det handler om det moderne familieliv. Og jeg kan ikke finde ud af, hvor meget af mig, der holder fast i, at der skal være to juridiske forældre, fordi det er sådan, det altid har været. Og jeg blev lært, af, at det er det rigtige. Og hvor meget der egentlig er, jamen her er nogle valide argumenter, andet end, at der normalt er problemer i skilsmisser. Fordi omvendt kan man sige, der er jo ikke... Som der var en, der lidt provokerende skrev på min Facebook forleden dag, hvis alle var homoseksuelle, var alle børn ønskebørn. Og det ja. er jo rigtigt. <laughs> så man kan sige, at det er jo altså også en anden konstellation. Så, så hvem ved, altså ved vi med sikkerhed, at det vil skabe større konflikter, hvis der bliver tre anerkendte forældre? Eller vil det faktisk gøre hverdagen nemmere? Vil det gøre, at forholdet bliver nemmere? Vil det, altså, det kan jo være, at det faktisk har flere positive sider. Vi ved det bare ikke. Vi har ikke prøvet det. Øhm, så så det, det, jeg synes, for mig er det sindssygt svært, men jeg må bare sige, at jeg kender altså rigtig mange familier, hvor der er flere forældre i dagligdagen. Øh, og det fungerer rigtig fint. Men altså, hvis det kun handler om at minimere antallet af juridiske konflikter, så kunne man jo bare sige, at det var kun, altså, altid var kvinden, der havde. Ja, og det har vi jo valgt at sige, at det er det ikke. Manden har altså også øh, noget, noget, skulle have sagt. Eller man kunne også give det til manden, øh, for den sags skyld. Ja. Men ligesom sagt, der er to. Øh, ja. Og det vil selvfølgelig så komme nogle konflikter i nogle øh, tilfælde, men det er, jo, fordi, vi synes, at alle på en eller anden måde har, har lov til at være sammen med det her barn. Ja. Øh, og det vil så, hvis man så sagde, at nu er det tre... Altså, det ville vil være rigtig meget, meget få børn, ikke? Det, øh, det, vil, jo. det vil gælde. Jeg har da ikke lyst til at dele mine egne børn med nogen andre end øh, min kone i hvert fald. Nej. Men, øh, men altså, og der er jo sikkert også en gang, med, så kommer nogle konflikter, men altså, er det et kæmpestort problem i forhold til, øh, at det så også sikkert vil løse nogle problemer, fordi jeg tænker, hvis i forhold, ikke du er sikker på ved... at være juridisk, øh, altså få et juridisk forhold til barnet, så kan det være, at du, altså, så, så, så løber du nogle større risiko, ikke? Altså, ja. Fordi lige pludselig skal barnet blive taget fra dig, uden at du overhovedet kan gøre noget som helst, ikke? Præcis. Øh, øh. Og det kan jo altså også være, at der skal være nogle, øh, altså, det, det, er jo altså også, hvis den ene forældre rejser til udlandet, og vælger at bosætte sig i udlandet, og det her barn bor hjemme, jamen, hvis den forælder så dør, jamen så har barnet ingen myndighed i Danmark, så skal, og hvis den forælder er over i udlandet, så siger jamen, så, så, er det jo ligesom dig, der står næste. Altså, skal man så rive barnet op med rødder og smide det til udlandet? Altså, så det kan jo også være en interesse for den, der rejser til udlandet, at sige, jamen, du skal selvfølgelig have en sikkerhed i din papfar derhjemme. Han, øh, ja, ja. han kan, han kan fortsætte, at du kan fortsætte det liv, du har. Øh, altså, og det er jo der, hvor jeg sådan tænker, at det er da også et sted, hvor det kunne være, være relevant. Ikke? Mm. Men det kunne også være, som du selv sagde før. Men det kunne også være, at man sagde: jamen der, der er nogle ting, hvor det fordeler vi på to forældre. Så, kan, så kunne man jo så sige, at det bestemmer i selv, om det skal være de to fædre, eller om det skal være mor og far, og eller mor og mor. Og så, men så er der nogle andre ting, man godt kan øh, man kan tildele tredjeforældre. Altså, øh, så hvis man valgte at være to mænd og en kvinde. Jamen, så kan man sige, jamen, I kan alle tre ligesom få blive anerkendt i systemet som at i den her familie er der en mor, en far og en medfar. Øhm, og det giver så nogle muligheder også for medfaren. Men i tilfælde af, af skilsmisse og andet, jamen, så er det de to mor-far roller. Altså, det kunne man jo også gøre, hvis hvis det var en løsning, folk kunne blive enige om eller politikerne kunne blive enige om, ikke? Øhm, Så jeg er egentlig åben over for rigtig, rigtig mange muligheder. Og overforslaget og handler simpelthen bare om at anerkende, at vi eksisterer, vi familier mm -hmm. derude. Og i vores tilfælde, hvor vi er to fædre, hvor der ikke er en mor i billedet, fordi min søster er ikke hendes mor, og jeg er ligeglad, hvor mange gange folk skriver det på Facebook, hun er ikke hendes mor, hun er hendes faster. Det er det eneste forhold, hun har til hende, det er det eneste forhold, hun har haft til hende. Så altså, fordi det er der også mange, der holder fast i. Og det kan de jo selvfølgelig gøre, som de vil. Det ændrer bare ikke på, at i Charlies liv, hun vokser op uden en mor. Punktum. Mm. Til gengæld har hun to fædre, der elsker hende, og som har drømt om hende længe, kæmpet for hende, virkelig gået meget igennem, og så har hun en faster, der har givet os og hende så stor en gave. Mm. Æ, og det, det kan man synes er en smuk historie, hvis man lige sætter sig ned og mærker efter. Nu, nu, altså, jeres situation er jo lidt øh, nem, eller hvad skal jeg sige det, ikke? Altså fordi du det burde, har haft det burde en, den jo en, være, en rigtig, ja. rigtig, rigtig øh, sød søster, øh, synes mm. jeg. Øhm, men, men jeg, jeg, tænker, du måske også kender andre, øh, som, har været, som haft en lidt mere besværlig øh, tilgang til det at få et øh, barn. Og vi har jo snakket lidt om det her med, med surrogat. Og, og nu, dem, der ikke lige fangede fanget det, dengang vi, vi snakker om, så betyder det virkelig bare... Altså nu siger nu kan jeg ikke huske, hvad du kaldte det. Men, øh, ja, turistisk altså, ja, der er det med, kan, ja. altså sur, I dag er det tilladt at have en rumor, hvis hun gør det, uden at få penge for det. Ja. Men det, det er forbudt at give penge for og det, at få en, for en, for en, for en kvinde til at bære øh, jeres barn. Det, der er forbudt i romorloven, hvis vi lige skal krigte den op, jamen det er forbudt at betale nogen for at bære et barn, det er forbudt at modtage penge for at bære et barn, det er forbudt at stå, øh, stå for kontakten mellem barnløs og en romor. Ja, så hvis nu din mor, hun godt... hvis ikke din mor. <laughs> din søster, hun, gerne, hun sagde, at øh, det vil jeg også gerne gøre igen øh, for nogle andre af det her, øh, så må du ikke fortælle nogen af dine venner, at øh, min søster vil faktisk gerne bære et barn, skulle jeg også vil I have hendes nummer? Det må jeg ikke, for så formidler jeg kontakt mellem rogemor og barnløb. Ja. Og det må jeg ikke. Nej, og det er fuldstændig sensuelt. Den øh, har vi også på realstatens Instagram-profil. Ja, og det er jo også lidt sjovt, fordi det er ikke ulovligt, det min søster vil foretage sig, hvis hun vil bære et barn for nogle andre, og det er ikke ulovligt for dem at, at få barnet gennem hende. Men det er ulovligt for mig at sige, her er hendes telefonnummer. Mm. Altså, det, det er jo også en lidt... Men det er jo fordi, man selvom man har det her hul i logik, hvor man siger, at det er okay, at det sker, så er det igen en hindring, man sætter op for, at det ikke skal ske. Og det er jo en lidt forældet syn på det. Altså, det, er jo, øhm, det er jo måden, vi ser en fødende kvinde på, og den fødende kvindes rolle for barnet. Og der er rigtig mange følelser på spil, og rigtig meget kultur. Altså, det er virkelig en kulturkamp, det her med at anerkende, at mænd også kan, kan spille en primær rolle i barnets liv. Øhm, fordi ja, det både er... dem, jeg synes egentlig også, at der er noget kulturkamp i forhold til at så anerkende, at kvinder faktisk godt kan træffe, altså, det valg, kan træffe selv. valg selv. Ja, ja. Jo, øh, jo, og fordi det... lige nu siger du at uh, Simon, til en kvinde, altså til, ja, til, til en kvinde, at ja. Øh, nej, du kan ikke, du du forstår simpelthen ikke, hvad det vil sige at være gravid øh, og, og få et barn og sådan noget, øh, så vi kan simpelthen ikke tillade, at du at du gør det for penge øh, for for andre mennesker. Øh, og, og det er jo i den grad så at underkende kvindens evne til at tage varme sit eget liv. Ja. Øh. Og det er, det er faktisk noget, jeg har fået sagt i mange interviews, fordi jeg kan mærke, at det, det er noget, der altid provokerer mig, når jeg sidder ved siden af min søster. Min søster, hun er 46 i dag. Det var hun også, da hun fødte Charlie. Øhm, hun har to børn, og den ene er 19, og den anden er 15. Øhm, hun er godt gift. Hun har et rigtig godt job. Hun ved udmærket godt, hvad det vil sige. Hun er lige der, hvor er hun har helt styr på det. Mm. Alligevel kommer der en, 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 stat eller en, en overmagt, og fortæller hende, nej, vil du være, Camilla, det kan du simpelthen ikke finde ud af selv at administrere. Mm. Og, og det kan jeg mærke, det provokerer mig helt ekstremt. Der er min søster lidt mere, ja, hun synes også, det er forkert, hun ville ønske, det var anderledes, men Altså, hun tager det ikke ind på samme måde. Og det er måske også fordi, jeg får lidt den der. Jeg er sådan lidt rebelsk. Ikke? Jeg får det sådan lidt. Det skal I fandme ikke bestemme på min søsters vegne, og I skal heller ikke bestemme det på min vegne. Altså, øh, min søster kan sagtens træffe det valg selv. Og Jamen, hvad er din holdning til det? Altså, synes du, at det skulle være tilladt? At, øh... Jamen, jeg var faktisk ude med et borgerforslag for et år siden, okay, øh, som handlede om rummøder. Fordi jeg mener virkelig, at det ville være langt, langt bedre, at vi tog det hjem. Det er jo altså bare sådan, driften for at formere sig og for børn, den er der. Den er der hos barnløse heteroseksuelle par, den er der hos homoseksuelle par. Det er sådan en ting, der ikke forsvinder bare fordi man er en mand der er til mand. Altså, det vil jeg også bare lige sige. Det er præcis samme drift for at skabe familie, for at mm -hmm. skabe udvikling. Um, så den er der, og folk de tager til udlandet. Og um, jeg vil så sige, der er også, også et skræmmebillede. Ja, Dem, de, de, der har ressourcerne til det. Ja, ja, præcis, ja. Men, men det foregår ikke. Um, og, um, og jeg vil så også bare sige, at der er rigtig mange, der har de her skræmmebilleder. Og jeg valgte selv ikke. Vi, altså Vi ville have børn for 10 år siden. Det fik vi ikke, for vi ønskede ikke at være en familie, hvor vi var tre eller fire. Vi ønskede ikke at tage til et andet land, hvor vi ikke vidste, om kvinderne blev udnyttet, om de egentlig havde et reelt valg, eller om det var økonomi, der pressede dem, eller hvad det var. Øhm, og det er jo så, så det valg, vi træffer, og sagde, så skal vi bare ikke have børn, for det kan jo ikke lade sig gøre på anden vis, indtil min søster sig selv tilbyder det. Mm. Der findes altså rigtig, rigtig mange steder, hvor det er under totalt ordnede forhold, og det er kvinder, der godt kan lide det. Altså, vi har jo så mange interviews med rommøder fra USA, for eksempel, som siger, at de synes, det er en fantastisk måde, både at forsørge deres egen familie, men de kan også godt lide at være gravide, de kan godt lide at give gaven. Øhm, og, øhm, og, jeg synes, det skal rykkes. Altså, jeg synes, vi skal til Danmark, og jeg synes, vi skal have det danske system, altså de danske klinikker, den danske fertilitetsbehandling, det er system, vi er med til at betale for. Øhm, det betyder ikke, at det skal være på statens regning, at man skal bruge en rummor bevares. Også bare lige for, at der ikke er nogen, der kommer og siger, nu vil jeg også have penge. Ja. Æ, det beder jeg ikke om. Men, men det vil jo være rigtig godt at få det hjem under danske ordnede forhold, fordi det sker. Og man kan synes nok så meget om kommersiel surrogasi, altså betalte rumøder. Det kan man synes, hvad man vil. Faktum er, at det foregår. Faktum er, at børnene kommer til verden. Lad os nu skabe de bedste rammer. Ved, ved, har du nogen fornemmelse for, hvor, hvor partierne står henne i forhold til det? Altså kommersielt siger øh, jeg, nej, det har jeg faktisk ikke rigtig nogen. Øh, jeg, altså, der var faktisk det, jeg lavede sådan en, hvor partierne skulle svare på, hvor de stod, øh, og, de, og de fleste synes, at det var, altså synes, at det var, det, det var sådan lidt på midten, ikke? Altså, kan det, er det overhovedet reelt, at der bliver lavet noget på det her, og er vi for det eller imod det? Øh, Altså, men det var bare de her bedre forhold omkring øh, rummet, og igen lidt, lidt åbent. Men der havde jeg så rigtig meget jura med. Det skal man ikke gøre, når man stiller et borgerforslag, jeg bare sige derude. Gør det nej. simpelt for folk at forstå, hvordan man, man siger ja til. Ikke? Øhm, så, så, nej, det er sådan lidt svært. Altså, og det er også fordi lige nu, når vi taler om altså, det... Fordi jeg, jeg, tænker, at øh, både, på den, både på venstrefløjen, i hvert, fald, hvert når man kommer langt til langt ud, og på højre øh, højrefløjen, også når man kommer til fast langt ud, så, så er det jo sådan en... En anerkendelse af, at man har ret til sin egen krop. Ja. Øh, og det er der vel over hele spektret, kan man sige. Ja. Selvfølgelig ikke, men, men anerkendelsen varierer lidt henover, over øh, ja. henover spektret. Ikke? Men, øh, men hvis, man, hvis man på nogen måde tager det seriøst, så, så vil jo mene, at så skal man også anerkende, at kvinden kan vælge at bruge sin krop til Ja, nu havde jeg nær sagt øh, prostitution. men ja, <laughs> det er fordi, det præcis. har jeg tænkt på det. Hvis vi tillader det, hvorfor tillader vi så ikke det andet? Ikke? Men, øh, men at, man, at, man, at man sin krop, øh, arbejder på den måde, som man nogle gange øh, synes, der, det er fordelagtigt, øh, at den arbejder på. Og det kan jo være både ved at altså, bruge sine hænder, eller sit hoved, eller sin... Øh, hvad hedder det nu? Øh, ja, sin livmor. Ja, sin livmor. Ja, livmor, livmor ja. det er, det er efter, <laughs> øhm, Så, så jeg, altså, jeg har meget svært ved, ved at forstå, at der skal være et øh, forbud Jeg anerkender selvfølgelig, det er ikke fuldstændig uproblematisk. Øh, mm. det er der masser af... Altså, det er prostitution heller ikke. Øh, mm. Ikke fordi jeg vil sammenligne ting overhovedet, men, øh, men det er jo ikke det er jo uproblematisk. Det ikke Men det er jo heller ikke uproblematisk at så gå ind og så Sige, at det må I ikke gøre, øh, det er også meget problematisk. Og der, der tror jeg, at mit øh, udgangspunkt altid ville være, at hvis der er noget, der er problematisk, så er det bedre at lade det at være op til den enkelte at tage stilling til det, end det er, at vi tager stilling på. på ja, og, og, så, og sådan har jeg en. det jo også. Altså, jeg, jeg, jeg har det virkelig sådan. Vi kan problematisere rigtig mange ting, og vi kan tage worst case scenarios for alt. Altså, øhm, men, men til syvende og sidst, jamen, så, så må det jo være individets eget, egen... Mm. altså valg om hvad de vil og, og så nu lever vi så i Danmark okay, men så lad os mødes et sted og sige okay, i det danske system og måden vi ser tingene på måden vi godt kan lide at gøre det på, jamen så før du kan starte et øh, forløb op øh, jamen, så kan der være en skyldningsproces. altså du lige skal en tur ind forbi en øh, en klinikken. Øh, man tager surgaten, altså romoren, og hun lige bliver testet sådan er du med på hvad det indebærer øh, man kan også sætte et krav op, at hun skal have født før hvis man synes det, mm. øh, for så ved hun hvad det indebærer, altså det er ikke krav, jeg finder på, eller som jeg synes skal være der, men jeg anerkender, at det vil give folk ro i maven, og det vil gøre, at de bedre kan støtte op om det system. Fint, så lad os da gøre det. Min søster kunne sagtens have sat sig ind til en dansk læge, og sagt, at situationen er sådan og sådan, min situation er sådan og sådan, og det her vil jeg gerne gøre for min bror. Fint, godt, nu ved vi. Det handler ikke om, at du står med en gæld til halsen, og så kommer der nogle rige bøsser og udnytter din krop. Mm. Altså, fordi det er jo også lidt den, der bliver tegnet op til en gang imellem. Så fint, lad os få en skyningsproces på det Altid også. super. Lad os sige, jamen vi skal, der skal som en del, ligesom man går til jordmor, man går til til, hvad hedder det, læge, løbende i sin graviditet, så man siger, jamen der er også øh, i hvert trimester er der et besøg hos en øh, psykolog, som lige skal vurdere er alt som det skal være, at nogle ting vi skal tale om, så vi sikrer at kvinden kommer bedst igennem det. Igen, det er ikke ting jeg mener øh, skal være gældende, men hvis det er det der skal til for at folk får det bedre med det og føler at kvinden bliver passet bedre på, for det er jo argumentet, det er jo at man vil passe på kvinden. Mm -hmm igen, hun kan ikke selv vælge. Nej, ah, det kan ja. hun ikke finde ud af. Og man kan sige, uanset hvad, så vil det være et skridt i den rigtige retning, ikke? Og så kan det... Hvis ja. jeg så gode erfaringer med det, hvad jeg tror, vi vil få, så, øh, så altså, kan vi altid tage det næste skridt, øh, og næste skridt og næste skridt, indtil oh. det på et eller andet tidspunkt forhåbentlig bliver, bliver helt frit. Ja. Øh, i, for, I forhold til jeres situation, har, I, øh, har du nogen fornemmelse for, hvad der ligesom er argumenter imod? Altså, er det, findes der nogen, som, øh, som er sådan stærkt imod, at, ja, det, gør, altså, det gør det jo selvfølgelig, men altså findes der et flertal eller betydeligt mindretal, som er, som er stærkt imod at I skal kunne få, få det her medfædreskab fra, fra, fra dag et? Eller er det mere et eller andet, der tilfældigvis er havnet i lovgivningen på en eller anden måde, og som, som så rammer jer? Altså, det, jeg, jeg, jeg tror, det kommer af, altså, og det er, jo, det er jo det, som nogen kalder fortrydelsesfristen for, for min søster i vores tilfælde. Altså, at det her med stedbarnsadoptionen først skal ske efter to og et halvt år, fordi det giver jo tilsvarende hende en fortrydelsesfrist til at finde ud af, efter to og et halvt år, okay... Jeg er ikke i barnets liv, eller jeg vil gerne ind i barnets liv. Øhm, og jeg tror, det er derfor, det er blevet, som det er blevet. Øhm, jeg tror så til gengæld, at folk nu har folk ligesom set, hvordan det fungerer med regnbuefamilier og sådan. Og der er måske også. Og nu har vi også haft flere, der har været borget børn. Altså, vi, der, er også, der, er også, der, har også været tv-programmer om andre, hvor en dansk kvinde har valgt at bære, og en søster mm. har valgt at bære, og sådan. Um, så der er jo ligesom nogen at trække på, og nogen, der ligesom kan svare på spørgsmål her. Og man har måske også set, jamen i alle tilfælde, hvor hensigten fra starten har været en stedbarnsadoption, der er det sket. Altså, de kvinder benytter sig ikke af af mm. De eneste historier, vi ligesom har, jamen det var en eller anden rogemor, som valgte at udnytte systemet, og valgte at, at få børn, og øhm, sige, at de bar dem for nogen, og når de først var graveret, så nej, det beholder jeg. Ja, øhm, men det var så planen fra starten af, kan man sige. Det har været planen fra starten af, ikke? Altså, og det, det er jo netop også, fordi man burde jo nærmest, altså i vores tilfælde, og for min søster ville det have været at at vi ligesom, når det to lesbiske, inden fertilitetsbehandlingen går i gang, men der laver de papirerne på, at jamen, her der er ikke en far, til gengæld er der en medmor. Hvis vi kunne have lavet papirerne for min søster, og man kan så godt sige, at der skal være en eller anden klausul om, at hun kan fortryde, I don't know, men det sker også i dag. Altså sådan, <laughs> æ, men, men, det vil jeg ikke Jeg altså, men, jeg ved sgu ikke helt, om jeg synes, holder, fordi det går jo også Nej. en anden vej. Altså hvis nu du får, har to øh, mænd, som får en, har en rum, rumor, og, øh, og så går der halvandet år, og så på en eller anden måde, så sker der, altså der var jo, familier kan jo gå i stykker alle mulige grunde, ikke? Øh, men så ham, der så ikke er blev med fra, fra starten af, kan jo så også sige, at okay, jeg, jeg springer fra det her. Han, ja. han, fortryder. Og så hænger kvinden lige pludselig på den, ikke? Fordi hun kan jo ikke bare give afkald på, på Nej, den der. Det er det. Æ, så det, så det øger jo også... Altså, det giver en sikkerhed for kvinden, men det giver altså også en risiko for kvinden, fordi at hun kan jo risikere, at hun lige pludselig er mor, selvom hun overhovedet ikke har noget, som helst ønsker om at blive, blive mor. Præcis. Ja. Ja, fordi ham der, den ene sprang fra, ej? det kan, det, kan ske. Sige, det kan jo, ske. Og det er, jo, også en bekymring, ikke så meget hos min søster, men hos min mand er det jo en bekymring, det her med, for det første, hvis han skulle gå bort, jamen, vil Charlie så bare blive revet ud af mine arme? Altså, hvad vil der ske med hans datter, og hvad ville der ske med hans mand, altså, sådan, hvad, hvis han skulle blive kørt ned? Altså, hvad vil der ske? Men han, som han også sagde under graviditeten, men hvad hvis vi får et multihandikappet barn, og du siger, det kan jeg ikke? Så står jeg alene med, med vores multihandicappede barn, og eventuelt skal trække din søster ind i det. Altså, jeg kunne jo være et dumt svin bare at, skrive ja, yeah, ja, ja. Den mulighed, som du også det, du op her, ikke? og det var en bekymring for ham. Hvad nu, vil, hvad nu, hvis, vi får barnet, og du synes, det er for svært? Eller hvis, men det har så nok været mindre, fordi du troede, det var din søster. Ikke? Med øh, præcis. Men, men, hvis man har en... men igen, der er vi så også i den her meget privilegerede situation. Ja, ja. Øh, men, men jeg kan godt forstå, at andre har de den tanke. Men han var der sådan lidt, hvad så? Hvad hvis du smutter? Fordi han kunne ikke finde på at pålægge min søster et moderskab. Altså, det, det, det har været udelukket for ham fuldstændig. Ja. Men så vil han jo bare stå alene. Mm. Altså, nu er det meget heldigt, at jeg er meget, meget glad for vores datter. Så der er ingen risiko for noget <laughs> som helst. Men, øhm, Jamen så, og men så lader de, de, de fleste jo sikkert også ind til det på den måde, men der kan jo ske alle mulige ting og sager. Altså, der kan ske man mange ting. Finde ud af noget om den anden, som gør, at man ikke vil være samme med personen, eller man kan blive ramt af psykiske... Altså, der kan ske alle mulige ting, sige, der gør, ting. Øh, der. og sager, som gør det der. Og i den situation vil den her øh, sikring eller fortrydelsesret jo virke omvendt øh, ja. på kvinden, ikke? fordi hun så lige pludselig kan risikere at hænge på den, på, ja. ja, økonomisk eller, ja. eller i hvert fald juridisk. Ikke? Så det er også derfor, jeg, jeg er ret sikker på, at den, den, den lavst frugt, og den, der i hvert fald kan dannes enighed om, det er, ligesom der findes kompensation for, for en stedbarnsadoption i dag, jamen så skal det være, i stedet for en kompensation, så skal det ligesom være, at der skal være mulighed for at overdrage forældrerettigheder mm. øh, med det samme. Mm. Det, det jamen, altså, Hvis ikke politikere kan blive enige om det, hvis, altså, hvis jeg kigger på en familie som vores, og, og, en søster, altså også en som min søster, og siger, at vi kommer ikke til at gøre noget ved de regler her, og vi kommer ikke til at anerkende medfaderskab, og vi kommer ikke til at... Altså, det, det ville være helt sort for mig, at man ikke kunne blive enige om det, at det skulle selvfølgelig være muligt. Mm. Øhm, fordi alt, alt lovgivning er overholdt. Altså, vi har gjort det fuldstændig efter bogen. Så det vil sige, det er altså... Det, det burde som minimum kunne lade sig gøre. Både som min søster kan få sagt, jeg er ikke mor, og jeg skal ikke kunne hænge på den æh, i forhold til fortrydelsesretten. Og øh, for min skyld, og for min mands skyld, øh, for det, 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 der er jo bare en masse, alle de ting, vi sidder og taler om nu, det er jo også noget, jeg talt, har talt med min mand om, og min søster om, altså, og det er jo de bekymringer, der har fulgt med, som ja. ville kunne løses, hvis lovgivningen bare blev opdateret til, at det eksisterer, at en kvinde bærer et barn for to mænd. Men som, som jeg hørte hørte fortælle, så er der ikke rigtig, det er ikke som sådan, at der er en, øh, en modstand? mod at forændre øh, en bred modstand i hvert fald mod at forændre loven, men, men, men det er jo ikke nødvendigvis ligesom en garanti for, at den så rent faktisk bliver øh, ændret for det, det der er problemet, det er jo og det er jo det, som, som stort set alle er ude det er positivt øh, overfor at to fædre, der er vel ligesom der er vi stort set alle sammen med. ikke? Der er altid nogen. Sådan ja, er det jo. Ja. Men vi er stort set alle sammen med, og faktisk og med mine fordomme var jeg overrasket over, at sådan nogle som Dansk Folkeparti og Konservative var faktisk nogle af de første, der var ude med melde sig positive. Det er jo ikke, fordi jeg skal sidde og lave reklame for dem, men det er bare for at vise, for det er måske andre end mig, der sidder og tænker, at konservative vil de stille sig på bagbenene, eller vil Dansk Folkeparti, at ja. det er deres målgruppe, men de siger, jamen det handler også om ligestilling. Det, der så er fælles for rigtig, rigtig mange partier det er jo, de synes, det er en indirekte blåstempling af romorskab generelt. Øhm, så ved at gå ind og anerkende de to fædre, så siger man jo også, at en kvinde kan godt bære et barn, og det anerkender vi. Øhm, jeg, jeg, kan ikke helt se problematikken, altså det må jeg ærligt indrømme, for det sker, og det sker hele tiden, og vi tillader donorer, og vi tillader dobbeltdonationer, og halvdelen af de børn, der er rundt derude, har jo fandme ikke den bi biologiske forældre, de tror, de har. Altså, det er måske også lige og stramme lidt. Ikke? Nu skal jeg ikke i detektor for noget, men, men der er mange børn, der kommer til ved donorer, og altså dobbeltdonationer er blevet mulige. Det vil sige, der er altså børn, der kommer ud, hvor hverken mor eller far er deres mm. genetiske forældre. Altså, øhm, så, så, der foregår allerede mm. rigtig meget. Og, og vi kan sagtens anerkende det her, uden at anerkende, eller uden at gøre øh, kommersiel lovligt i Danmark. Det kan man sagtens. Mm. Øh, men det er jo det argument, de bruger lige nu. De synes, de kan ikke, de kan ikke lide, Altså det faktum, de vil gerne anerkende to fædre, hvis vi for helvede bare selv kunne føde det barn, ja. Altså, fordi det er ikke, fordi der er noget imod, at der er to mænd, der er forældre. Og det er, jo, det er jo lidt den, de fangede fanget i lige nu, for det har de ikke noget imod. Men hvis vi skal... Så, så, så bliver hurtigt en, en diskussion, det her med, at man skal tillade... Øh... ja. Det, man, det ham, så det, til, at, det, måde. Ja, præcis. De synes jo også, jamen, så, har vi jo ligesom, så har vi jo ligesom valgt at sige på Folketingets side, at det er fint, at I tager til udlandet og, betaler en romer. Og så kommer I hjem, og så får I det her medfaderskab. Med alle de risici, det nu engang indebærer, at du, at du gør sådan noget i et andet land, under ja. øh, nogle andre juridiske rammer og sådan noget. Men jeg vil... vi, vi har snakket lidt om det der med surrogatmøder der. Ja. Øhm, men du nævner også selv lige dobbelt donation, som jeg også godt lige kunne tænke mig rundt. runde. Det er jo for ganske nylig. Altså jeg kender, ja. jeg kender et par, som har fået et barn, og de var nødt til at tage til udlandet, fordi de jo ikke kunne få dobbelt donation. Jeg mener faktisk, det er i 21, at det blev ændret, uden at være helt sikker. Men jeg har en veninde, der skal til at i gang med dobbelt donation nu her. Ja, ja men det er også kænding. sådan en af ting, at det Altså, hvorfor skulle det være et problem? Øh, ja, men, ja. Specielt for... Når man, jeg synes, altså, det er i hvert fald mærkeligt, man kan både have det der forbud mod surrogatmøder, fordi man siger, at det, det der med, at kvinden bærer barnet, det er simpelthen så, så vigtigt, så, så, hun kan ikke bare afskrive sig barnet bagefter. Men hvis så... Altså, men det er jo nærmest det modsatte argument at sige, at nej, hvis du har fået doneret ægget, så er du ikke en rigtig mor. Øh, og så betyder det åbenbart ikke noget, at man har, man har borget barnet. Nej, og det, øh, og det er faktisk meget skægt, fordi det er altså, Man skal vi så... lige, lige, for, for at helt ud pap, så altså, dobbelt donation, for, er for det par, jeg kender, øh, det betyder, at kvinden, som så bare en med at bære barnet, hun både fik, altså hun fik doneret et æg fra en anden kvinde, og doneret sæd fra en, en anden Fra en fremme, ja, fra en fremme mand. Ja. Øh, så, så der er intet af det, der ligesom er biologisk øh, forbundet. Men hun, men, hun var gravid. Ja. Så det var ikke sådan, det var ikke så galt i den forstand. Nej. Det var, det var, ja. Men det er lidt sjovt, fordi det her med, med, med dobbeltdonation og donation generelt, vi, vi, fastholder jo også, at man skal altså prøve vis antal gange med eget æg, før man må få doneret et æg, når man mm. er i fertilitetsbehandling. Og det er jo også en anden ting, som jeg synes er helt på månen. Altså, øhm, men nu taler vi fertilitetsbehandling generelt, fordi der, kommer går man også ind og siger, at man, man prøver så mange gange, at de her kvinder, de går så fandes meget igennem, og det gør mændene sådan set også som, som pårørende til kvinden, der går igennem fertilitetsbehandling, ikke? Altså, men det skal være med dit eget æg. Det skal med, altså, vi har meget travlt med det der skide æg der, ikke? At det mm -hmm. er så altså pissevigtigt, ikke? Og samtidig som du siger, jamen, så i andre situationer, der er det vigtigt, det er, at du bærer. Nu har jeg faktisk været i kontakt med nogle forskellige, og det, så siger hun, at det er lidt sjovt, Søren, at høre, at I siger, at hun er ikke genetisk, hun er ikke biologisk til din søster, men for mig, hun er lige nu gravid, hende der kontaktede mig, hun er gravid nu med et donoræg, og hun siger, at jeg er jo biologisk forbundet til det. Så hun siger, det er meget sjovt, for når ægget kommer ud fra, i min situation er det vigtigt for mig, at jeg selv bærer det, og dermed er biologisk, det kan godt være ikke genetisk, men jeg er biologisk, hvorfor jeg, jamen, der er det rigtigt, det er biologisk af hende, der har båret det, men hun er ikke biologisk genetisk forbundet. Det har vi meget travlt med at afskrive. Så det er også, vi, vi gør det jo, hvor vi synes, det er vigtigt. Altså, vi synes jo ikke. Ja, og jeg tror, hvis, øh, hvis man spørger øh, forskerne, så vidt jeg har forstået, så, øh, altså, så betyder det også noget, hvor barnet ligesom... Eller hvor ægget ligesom bliver udrulet om skal sige. Ja. Øh, altså, der er også nogle påvirkninger fra kroppen, og altså, så ind til ægget, så på den måde, at DNA det er ikke bare fuldstændig låst fast og upåvirkeligt fra, fra starten af. Nej. Øh, men det er, sjovt, fordi min, nem altså vi er, vi er lidt ind på det her med at, øh, at det er nemlig meget forskelligt øh, hvad man synes der er der er vigtigt og det, mm. og det er jo derfor at sådan nogle faste regler for hvem der må øh, hvad og hvor gammel hvor man må øh, de forskellige ting så er de er meget øh, at de kan være meget problematiske fordi nogen kan sige jamen, det vigtigt, at det vigtige er jeg selv bærer øh, barnet det, om det er det, ikke det er ikke så vigtigt mens andre vil sige at det vigtige er vigtigt, at det er mit æg, øh, mm. så er jeg næsten der med ham der bærer bære barnet og så kan der være ja, alle der mulige er ting der der er også nogle der donerer, der altså hvor de tager deres eget æg ja. og øh, deres mands sæd, og så får de det blandet sammen som en dobbeltdonation til en kvinde der så bærer det. Mm. Men der er det vigtigt, at det er genetisk, altså ja, ja. Så, så det er helt rigtigt at det afhænger det, af. Det er, er. er det også forbudt, den form for, altså er, er det samme ja, lov? Ja, fordi det er det jo fordi okay. så er det er jo en surrogat, der skal bære det. Ikke? Okay, så, det, så hvis man har en kvinde og mand der ikke får barn sammen fordi kvinden, ja ikke kan bære barn for eksempel. Er så man heller, kvinder... heller ikke, ikke betaler en kvinde for at få for at bære barnet selv, det så er Nej. genetisk forbundet til de to. Præcis. Okay. Og der, der er masser af kvinder, der producerer masser af æg, men hvor de ikke vil sætte sig, at de kan have haft noget sygdom, de kan ja. fjerne livmor, de kan... Der kan være masser af grunde til, at en kvinde ikke kan bære barnet selv. Men du vil jo altså med, med bedre regler på rumoreområdet, altså sukkaterområdet, vil du altså faktisk kunne hjælpe ja. en kvinde og en mand med at få et biologisk genetisk barn til dem, hvor man tillod en anden kvinde bare det. Mm. Og det, det er heller ikke muligt i dag. For du kan ikke gå ind på en dansk klinik for, for en kvinde og skulle bære et barn og så sige, for det skal være med kvindens eget æg. Altså, ja. det er det, man ligesom holder fast i. Ikke? Så, så det her emne er ikke en LGBT-kamp. Altså, det handler i virkeligheden om at være barnløs og have de bedste behandlingsmuligheder. Ja. Øh... ja og der var lige en ting mere, som jeg lidt over. Det var, at du sagde, at din søster, hun var 46 år. Ja. Øh, men der er jo sådan en regel om, at øh, man ikke må få fertilitetsbehandling i Danmark, hvis man er over 45 år men hun har heller ikke fået fertilitetsbehandling i Danmark, jo. Så det var en af grundene til, at I tog til to udlandet? Øh... Nej, det var fordi, det skulle være med, med et æg fra en anden. Altså i Danmark oh, ville ja. de fastholde, at min søster kunne godt have gået ind på en... Øh, du kan ikke få det betalt fra det offentlige, når du er over 40. Ja, når du er over ja. Men det er ikke ulovligt at komme ind på en, på en privat klinik og bede om fertilitetsbehandling. Jo, hvis øh... du er over 45, er det. Er det det? Ja. Nå, okay, det Men... vidste jeg så heller ikke. Nå, okay. Men vi startede, hele det her forløb startede jo da hun var 43. Det er jo taget ah, okay, okay. År, så, så, vi var ikke ramt af noget af det her. Altså, vi kunne godt, men, men, de er jo, men de er også bundet til, at de skal bruge hendes egne æg. Og min søster ønskede altså ikke at have en, en lille udgave af hende gående rundt. Og det ønskede vi sådan set heller ikke. Ja. Altså, det vil være, jeg synes, det ville være... Personligt ville jeg synes, det var, var ubehageligt eller mærkeligt, eller sådan at hele tiden kunne se min søster Altså, det er min søsters datter, og det vil også være underligt for min søster at se. At jeg bare kan bare se, at hun ligner mig. Altså, det vil, det vil virkelig være... Det vil være ja, selv, men selv det vil da sikkert være nogen, der synes, der er forskelligt. Ikke? for der kan også være nogen, ja, der synes, i din situation, synes, at det var, det var dejligt, at der var en genetisk forbindelse til, til barnet. Og, og det skal de bare lov til. Det, ja. var, det, var, bare, hvordan jeg selv havde det. Ikke? <laughs> men, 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 i den, den der 45-års-regel, øh, nu kendte du den så ikke, så det er lidt... Nej. Så er ikke bedt om at komme alt for kategoriske uddannelser på det. Nej. Men jeg synes også, den understreger jo også lidt, at... Øh, Altså, der kan jo godt være en, en 46 kvinde, som kan blive en fremragende mor. Ja. Øh, og er sund og rask, og, øh, men hun kan ikke få lov at få barn. Eller få fertilitetsbehandling i Danmark. Men hvis kvinden var 44 -årige... og det, og det er simpelthen ikke en lægefaglig vurdering i det enkelte... Nej, det er simpelthen, simpelthen forbudt. Der er man ligesom sådan en grænse for alderen, ikke? Er det er også vildt. Altså, det er egentlig vildt, at der ikke er nogen lægefaglig baggrund i det enkelte tilfælde, for at sige, du må ikke... Altså, men der er jo lægefaglig baggrund i og med, at man ved, at alder betyder noget for, hvad er risikoen? Altså, risikoen for, at barnet jo, har men og sådan men, men er man ikke... Hvis der kommer en 46 for kvinde, så jeg vil gerne have fertilitetsbehandling, er man så mm. ikke... Det synes jeg bare er vildt, at man ikke kan finde ud af Og, og så siger at det kan lægen vel bedst vurdere i det her tilfælde. Øh, så ved jeg godt, at der er nogen, der vil sige, at det kan jo ske på klinikker, og de vil jo altid bare gå i gang og sådan fordi man ikke tror på at lære nogen har nogen etik åbenbart. Det må ja. være sådan noget, ikke? Altså man tror at pengene står over etikken. Det må vel være baggrunden for at man ikke. Ja, nå, ja det jeg ved jeg, jeg det ikke. Jeg ved, ikke. Nej, jeg jeg ved nej. ikke hvad ved Mads, ikke. Mads, men altså men men det, det er faktisk det leder lidt ind til øh, det som jeg godt kunne tænke mig vi slutte at snakke om. Ja. Øh, som jeg ved at der er nogen derude som øh, som går op i det der med øh, om et barn ikke har bedst at både have en far og en mor. Øh, og jeg tænker, at du selv har stødt på, øh, på spørgsmålet spørgsmål, og hvad er hvad, hvad, hvad dine... Øh... Jeg kan jo godt tro, at det regner ud, hvad din holdning er, men ja. altså, hvad, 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 hvad har du at sige til den type argumenter? Jamen, jeg synes, man skal kigge på, hvad, hvad er erfaringer, og så skal man også lige mærke lidt efter. Altså, hvis man lige trækker vejret en gang og siger, okay, hvad er det egentlig en tryk og god opvækst handler om? Det handler om tryghed, det handler om sikkerhed, det handler om kærlighed, det handler om nogle rammer, det handler om nogle værdier. Altså det er det, det handler om først og fremmest, og det er det, et barn først og fremmest har behov for. Man skal måske også spørge sig selv, hvorfor er det, at den her moderrolle fylder så meget? Fordi vi, vi kan jo løbende finde på nye ønsker, så bliver vi kloge. Jamen det er også fordi, de har hørt øh, morens hjerte. Mm. Ja, okay, og stemme og alt det her, ikke? Jo, men, men hvis vi så kigger, så siger man jo også på den anden side, jamen det tager cirka to måneder. Så alt det glemt, så er det de nye, der har været i livet og hvor mange af os husker vores første to år, eller to måneder, hvis vi er så længe er blevet omfavnet og er blevet stimuleret kognitivt og alt det her, så er det nok ikke ændringen i den stemme, der... Altså, det, det er ikke det, der påvirker. Det, mm. det siger alle på området. Jeg har hørt fra masser af jordmøder også, der har rigtig, rigtig mange års erfaring. Også godt op i årene, så det handler altså ikke om sådan en nymodens øh, tankegang om, at det hele bare er lige meget, men som siger, vi skal jo også kigge på historien, altså hvordan vi har. Vi har jo nærmest guddommeligt gjort øh, den armende kvinde. Øh, og det er jo også en gammel, altså en, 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 gammel politik. Jamen, kvindens rolle var som mor og som, som, til at holde hus, og det var hun bedre til sådan. Mm. Og vi er jo nået dertil, hvor vi siger, at ikke nødvendigvis. Altså, øh, faktisk spiller mænd en, en, meget stor rolle, og jeg tror også, at generelt mange fædre derude sidder og tænker, jamen, hvorfor fanden er det, jeg hele tiden skal få at vide, at jeg er anden rang? Altså, øh, nu så jeg et, en klumme her forleden dag, hvor der blev skrevet sort på hvidt, Jamen, moren er den vigtigste rolle, faderen er en primær figur, der måske spiller en rolle, når barnet bliver teenager og skal have et maskulin forbillede. Det var simpelthen det, der blev skrevet, og det må jeg bare sige, det er der bare ikke belæg for. Altså, der er ikke noget videnskabeligt belæg for det, øhm, at, at manden er så ligegyldig, og at kvinden er så vigtig. Altså, øhm, jeg tænker jo, uanset hvad, så handler det ikke så meget om køn, men mere om, hvem der ligesom påtager sig en rolle. Øh, præcis. Fordi Altså jeg tror det er rimelig normalt at et, at et barn har en eller anden øh, altså hvis det falder og slår sig, og der er to forældre så har det en eller anden foretrukken øh, go to øh, person ikke. Øh, men det kan jeg jo mærke nu, nu har jeg en datter. af altså, hvad det er for en slags trøst det som ligesom har, har brug for ikke. Men jeg har en datter der er otte uger nu og man kan tydeligt mærke fordi at det er mig der går hjemme med min datter. Jeg er ikke biologisk genetisk og jeg er ikke engang juridisk anerkendt <laughs> som far, men når hun er ked af det eller hvis hun er urolig, mm. når hun hører min stemme eller kommer i mine arme, så bliver hun betydeligt roligere end hun gør i andres arme. Mm. Fordi det er mig, der har den primære caretaker, altså øh, omsorgsrolle. Øhm, og hun er otte uger. Øh, og altså, ja, nogle er så altså folk sådan lidt, så kom og kig, så se på hende, se hvordan hun reagerer, når hun kommer op i mine arme. Altså, fordi, og det er det, man siger, jamen det, hun vil have sin mor. Hun vil have sin mor. Jamen i det her tilfælde er jeg så moderrollen, hvis det, hvis det er det. I virkeligheden, så vil hun have sin primære omsorgsperson. Øhm, og det, det har bare historisk altid været moren, der var den. Så derfor så forbinder vi Primær omsorg med mor, og mm. derfor så er det svært for os at, at give slip på tanken om, at der skal være en mor, for så har hun jo ikke denne her primær omsorgsperson, men det har hun i det her tilfælde er det bare mig og jeg er en mand. Mm. Ja, jeg har altså jeg har hørt også argumentet i eller tilsvarende argument i forbindelse med det her med den her 45 års, øh, regel om at øh, hvor, hvor folk siger at jamen, øh, Altså, eller altså, børn har større risiko for komplikationer, og øh, hvis kvinden er ældre, så er der, vil hun også dø som, øh, som yngre. Øh, altså så vil børnene have en større periode i sit liv uden en mor, og, mm. og, og alle den her slags øh, argumenter. Øhm, og jeg synes, altså det argument, jeg har imod det, passer egentlig også lidt på den her med, altså uanset om en kvinde og en mand var bedre end to mænd, så, øh, så er det bedst trods alt, at barnet bliver født. Nærmest uanset, mm. uanset hvad. For der, altså, der er børn, der har haft en kummerlig øh, barndom, som stadigvæk synes, at, det, at livet er værd at leve. Mm. Øh, så så, så jeg, jeg kan ikke rigtig se, at det der skulle være argument for ikke at tillade, at, at to mænd får et, for et barn, for eksempel. Eller en kvinde, der er ældre end øh, 45 år, får et, for et barn. Fordi det vil stadigvæk være barnets interesse i det hele taget at blive, blive født, fordi at mm. langt hovedparten af, af de mennesker, der bliver født, øh, nærmest uanset hvor kummerlig deres øh, barndom er, de vil stadigvæk være glade for at være, for livet. Mm. Øh, så, så, jeg synes... virkeligheden øh, Altså, jeg synes at virkelig, at er fuldstændig uinteressant i forhold til, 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 det, vi virkelig snakker om. Det er, om, om Charlie skal have lov til at have, et, have, et, altså, have det. Han er så ikke den situation, vi står i. Historien. Jo, nej, men, øh, men, det, men, det, er, altså, fordi jeg vil sige, under graviditeten, jamen, der var også folk, der, der, og det er også ekstremt, men der var altså også folk, der argumenterede for, at det ville være bedre, at selvom vi var i gang, og selvom det var, som det var, jamen, så ville det være bedre, at, at vi annullerede det hele, og hun endte i min søsters arme, som overhovedet ikke havde nogen, noget ønske om at være mor. Altså de var sådan, det kan godt være, at hun ikke har noget ønske om det, og hun ikke har bla bla, men det er stadig bedre, fordi hun er en kvinde. Altså, og det synes jeg var en helt syret, var sådan, ja. så, så du mener, det er bedre, at vi føder barnet ind til en, og, og tvinger det til en kvinde, der ikke ønsker det her barn, end at barnet kommer over til os to, omsorgsfulde, øh, kærlige fædre med tryghed og værdier og alt hvad det her barn har brug for, det synes du simpelthen er bedre. Mm. Og det var der folk der mente at det var det. Igen det er et mindre tal, men det er jo sådan en holdning som altså det er jo sådan en holdning som ligger milevidt fra hvad hvad jeg mener at barn har brug for og hvad, og, hvad alle sundhedsfaglige personer siger. Ja. Altså det er jo også det sundhedsplejersker og jurmeder sådan siger prøv at høre her. Nu har vi en datter der er to mænd. Rolig nu. Der er masser af kvinder i verden hun kan se op til de møder masser af kvinder i daginstitutioner. I min familie, vi er rigtig mange kvinder. Øh, vi er rigtig mange kvinder. <laughs> der er rigtig mange kvinder i, i, min familie, men i daginstitutioner, i skolen. I, altså, det er jo ikke sådan, at fordi min datter har to fædre, så er der ikke kvinder i hendes liv, og hun er ikke nogen kvinder. Der er, masser, altså der, er masser, den, så, der er masser af børn, der vokser op uden, øh, altså, uden ja. mor, øh, fordi moren er altså, trækisk også og ikke er der mere. Ja. Øh, ja eller drenge, det, der vokser op hos deres mødre. Altså, det er jo det. Ja, øj, sådan, men de klarer sig jo. Øh, præcis. Der er, vi, For det meste fint der er det alligevel, ikke? Vi bor jo ikke ude på en, på en lille sten ude i Øresund. Altså, i en del af samfundet. Så mm -hmm. altså, hele det her med, om, om de skal have den her rolle at se op til, og sådan, prøv at høre, ro på. Uh, det, det, det skal vi nok finde ud af. Og vi er jo et samfund, som, hvor vi har meget med hinanden at gøre. Altså, mm. <laughs> så, um, så jeg, jeg, kan, jeg må aldrig rømme, så nu spørger hvordan jeg har det med alle de argumenter, der kommer. Jeg, jeg, altså, det er, folk har deres opvisning, og det har de jo. Uh, Folk er bare ikke så gode til at spørge, hvor de har den opvisning fra. Mm. Altså Nogle gange er folk meget fast besluttet på, at de har ret i det, de siger. Men, men hvem siger det rigtigt? Altså, og der er, er jeg også meget sådan, who, igen, who am I to judge? Altså, hvem, hvem, hvorfor hvem, Hvad har jeg ret til? Altså, hvad gør jeg, at jeg tror, at jeg har ret til at definere, hvad der er bedst for dig og hvad der er bedst for dine børn? Mm. Det har jeg jo sådan set ikke, fordi det kan være lige så rigtigt, det du gør, som det jeg gør. Så er der sådan nogle ting, hvor jeg alligevel. Men jeg har ret i forhold til andre, men, men i det store hele. Ikke? Altså det, det bliver meget. Jeg har den opvisning, og den har jeg, og den skal du ikke ændre. Og den har jeg ret til at sige, for jeg er ytringsfrihed. Og bevares, det har du. Bare lad være med at stå i vejen, for at min familie kan fungere optimalt. Ja, så du må gerne synes, at det bedste er en øh, mand og en kvinde. Det må du gerne Til mor, synes. Men, øh, eller til, til et barn. Men, men lad være med at lave regler, som forhinder mig. Og, Præcis. Ja. Sådan. Tusind tak, fordi du kom. Hvis man gerne vil følge dig på sociale medier, så kan man finde dig på Twitter, ikke? Man kan finde mig på Twitter, og på Instagram, og på Facebook, og på TikTok, som jo startede alt det her, for der oplevede jeg, at folk faktisk ikke vidste, at de rettigheder ikke var. Så det syrede nok. TikTok blev simpelthen stedet, hvor jeg opdagede, at folk aner ikke, at det er sådan her. Folk troede allerede, at vi kunne anerkendes. Okay, det... Ja. Øh det er man reklamer reklame for, og TikTok også for folk, ja. der er over der over 17 år. Ja, præcis. Øh, og til dem der jer, hvis I har noget input til mig, eller øh, kommentarer, så er I velkommen til at kontakte mig på ja på sociale medier. Der burde det være let at finde. Eller også kan I skrive til mig på herreby Tak fordi I lyttede eller så med.